I august var vi på besøg på Bredkagård i Tranegilde. Det er et arbejdende landbrugsmuseum, som drives efter metoder fra 40'erne. Der er mange dyr på gården, og man prøver at få så mange af de originale gamle typer som muligt til at avle. Eller tøsen. Det er det. Goddag og velkommen til Bredkagård. Det her det er Trine. Og sydehoppe. Hun er 10 år gammel. Dejlig tøs. Hun kan lave noget ballade engang imellem. Nu er hun færdig med hendes arbejde for i dag. Så nu kan hun komme ind og få lidt at spise. Lidt at æde, som det hedder, når det er dyr. Så I kan prøve at komme ind i stallen og se. Lad dem ikke armtøs. Kom den lille dreng, I ser her. Kom op med hovedet, Hasmann. Han hedder Thijs. Han er ikke ret gammel. Han er en plag, som man siger. Han er kun 1 år og 3 måneder gammel. Men som en plag, værende 1 år og 3 måneder gammel, så er han faktisk alligevel temmelig høj. Han er næsten 1,5 meter i stangen nu. Så han bliver dejligt stor. Og det er jo en af de problemer, de jyske heste har. Det er, at de er ikke så store, som de skulle være. Men ham her tegner godt. Så jeg tror, at han bliver stor og god. Grunden til, at han står inde nu, det er, fordi han skal lære at løfte ben. Det er ikke altid, han har lyst til det. Det er vigtigt, at man lærer en hest at løfte benene. Også for, at den er helt lille af. Det er vigtigt, at man gør dem trygge og fortrolige med det. Det skal han også blive, ham her. Han har også prøvet at have sele på og prøvet at gå i liner. Altså ligesom I så den anden, da Trine kom ind. Over det klarer han også fint. Så her næste forår, så skal han begynde at køres til. Og det ser jeg meget frem til. Det bliver en dejlig hest. Det gør han. Så om alt går vel, der kan selvfølgelig ske meget i mellemtiden. Men om alt går vel, så skulle vi have 2 spansk-jyske heste. Altså 4 heste, der er tilkørt. Som vi alle sammen kommer ud og arbejde med i foråret. Så kan det ene spand køre havre, mens det andet kører med såmaskinen. Nu skal de nok lige have noget at æde først, for ellers så tager de ikke stille, altså. Så vi kan se de grise, vi har her. Det er sortbroget dansk landrace, og det var en svinerace, som var meget almindelig herhjemme i Danmark i starten af det århundrede op til ca. 1930. De var meget gode moderdyr, det vil sige, at de tog så meget godt af deres unger, og de har også en høj frugtbarhed. En af kendetegnene ved dem, udover de er sortbroget, er, at de har de her halsstiller hernede. Som især udtalt over på ånden, det skal jeg overse over på Havbøl. Og han hedder sådan et sjovt navn, fordi han kommer over på Havbøl over på Langeland. Og hans far, han hedder Havnsø, og kommer så fra Havnsø af. Og her der kan man se meget tydeligt de her splinde halskirtler, de har, som er en af kendetegnene ved den sortbrøde svinerace. Der er mange historier om, og sådan nogle ånder her, det kan være nogle bestialske nogen, der bider og gør ved. Og det er måske også rigtigt. Men en af fordelene ved dyrene herude på Bredkagård, det er, at de bliver jo snakket utrolig meget med hver eneste dag. Både selvfølgelig af mig, men også samt af de mange besøgende, vi har herude. Og det gør altså, at dyrene bliver ganske kælende. Og det er for det meste meget rart. Det er dejligt, at man kan stå herinde og snakke med sin åren. Men nogle gange kan det godt være lidt svært at finde brunst på søerne, fordi de er så vant til at blive kæle og klappet, så de ligger så bare ned.
Ude i hønsegården finder vi endnu et par nyanskaffelser. En af dem er gumpehønen, som faktisk er en gammel dansk husdyrrace. Det her er så gumpehøns. Kan du fortælle mig, hvad der er kendetegnene for dem? Ja, altså kendetegnene på dem er, at de mangler halefjerne. Man siger, at på Bornholm, der havde man den, og så når høen ville prøve at angribe hønsegården, så sagde man, at de kunne ikke få fat i dem, fordi de havde den der, at de manglede halefjerne. Så om det er rigtigt, det ved jeg ikke. De er sådan set også lige meget, den er jo meget sød. Ja, men altså vi har som sagt ikke så mange af dem. Vi håber så på at få flere af dem, ikke? Fordi vi er med i det program, hvor vi skal prøve at få flest muligt ud af dem, da de er, der er ikke så mange tilbage af dem mere. Så det prøver vi på. Der er cirka under 100 par, der er registreret. Men som sagt, der går nok mange på gårdene rundt omkring, som ikke er registreret. Ham her er desværre heller ikke, selvom han har den grønne ring på. Nå. Det er så der, hvor de kommer fra. Hvad skal der til for at få den registreret? Jamen, så skal man så ind i et avlsprogram, ikke? For at få dem registreret. De skal så være rene. Det skulle de her være. Så det håber vi på. Hvordan undersøger I det? Er det noget med stamtavler, eller er det noget med prøver, eller hvad? Nej, altså, man laver nogle stamtavler, og det er jo det, der er galt ved bønderne. Der er jo ikke nogen, der laver noget på det. Altså, de har dem bare gående rendende, ikke? Så vores problem, det er at finde nogen, som har dem registreret. Det skulle de her så ikke. De er jo ikke registreret, men altså. Så må vi i gang med et avlsprogram, ikke? Det er meget, meget flot, synes jeg. Ja. Med til eftersommeren hører også Ishøj-revyen, som TV Ishøj transmitterer i sin fulde længde. Her kommer der et enkelt nummer. Nede fra modemessen i Paris. Hvad siger I så? Paris! Jeg vandt turen i bingo. Så var det, Børge, han sagde. Kom nu, Børge. Jamen, jeg kan jo aldrig huske, hvad jeg skal sige. Du skal sige, tag du bare afsted, Else Marie. Tag du bare afsted, Else Marie. Flot, flot. Seks ord, det var flot, Børge. Sikke en oplevelse. Jeg mødte bare mange af de kendte. Ja, det var godt nok spændende. Ja, men altså, det der modehus, det var ejet af selveste Pupi. Ja, og ham, Ivar Sankt Lauritsen, han var der også. I kan tro, han kan det der sådan med hot couture. Ja, sådan hedder det på udenlandsk. Ja, det er sådan ligesom på det dyriske frem i begge køn. Børge. Skal jeg nu sige noget igen? Ja, du skal sige ja, Børge. Ja, Børge. Nå. Nede på modemessen, der fik jeg øje på Richard Gær. Han havde taget eksen med. Ja, jeg så det selv. Og nede på forreste række, der var hende der skrædderen. Hvad er det nu, hun hedder? Det er noget med skrædder. Ja, det ved du ikke. Hvad er det, skrædder hedder på engelsk? Ja, Tyler! Elisabeth Tyler. Ja, her kommer noget inside-viden. Ja, hun har fået så mange ansigtsløftninger, at hun har fået kløft i hagen. Ja, og hun havde taget Michael Jakobsen med. Ja, han har fået så mange ansigtsbehandlinger, at han har tabt næsen. Og hvem så jeg så ved siden af? Sofie Lorentzen. Hun er bare så butterfuld. Den dag var som en hel orgasme. Hvis man ellers ved, hvordan sådan en spænder af, Børge. Glem det. Og kjolen her, den fik jeg af ham forvalteren, Gookie.
Han kom nok så galant over til mig, mens alle kiggede på og fotograferne blitzen og sagde, Silvo Pleis, Silvo Pleis. Jeg lod tysk, kan man ikke også bare? Og glem det. Og så lagde han råben på mine arme, Viola, Viola. Og den var min. Ja, den er godt nok lidt svær at komme i, for lynlåsen, den er specielt designet af Gucci. Og mine hofter er lidt bredere end hofterne i Paris. Ja, og om lidt skal jeg ud og stryge dukken af forglemmerejen, og Gucci, eller Børge er ikke nogen Gucci, og han er en hel time om at få halet kjolen op i tissehøjde, så vi må hellere skynde os. Nyd mig. Det er en ægte Gucci. Det store trækplaster på Arken i 1999 var den store Dalí-udstilling, som åbnede i september. Arkens udstilling med værker af den spanske surrealist Salvador Dalí åbnede i onsdags. De mest kendte ting af Salvador Dalí er hans oliebilleder. Dem er der faktisk kun et af på udstillingen, så vi spurgte Arkens direktør Christian Geter, om han ikke tror, at gæsterne bliver skuffet, når de ser udstillingen. Nej, tværtimod, så ved vi jo, at de mest kendte ting er kendte. Og det vi altid vil på Arken, det er at give folk mere, end de troede, de ville få. Og her har vi så lavet en udstilling, som viser Dalí i al hans overdådighed. Vi viser også, hvor mange vidste, at han lavede smykker, eller glasarbejder, eller møbler, eller grafik, vidste man måske nok. Men altså, vi breder Dalí ud og viser, hvordan han er. Bliver Dalí taget mere alvorligt som kunstner her i 90'erne, end da han levede? Ja, det er der nok ikke nogen tvivl om, at han ligesom blev taget op igen. Og det er jo fordi, at han tidligere blev betragtet kun som værende surrealisten med malerierne fra 20'erne og 30'erne. Men nu har man så opdaget, at han lavede en kæmpe produktion og var en sprudlende kunstner. Og der efter postmodernismen og efter man ligesom har haft et mere, skal jeg sige, frit forhold til, hvad man kan mene og gøre, og hvilke holdninger man har, så har man opdaget, at der var meget mere at finde i Dalí, end man troede. Jyllandsposten, de skriver i deres anmeldelse af udstillingen, at Dalí er blevet stuerent. Er vi blevet sværere at farve med årene? Nej, men vi er blevet mere åbne, mere interesserede i at få noget at vide om forhold, som vi ikke vidste om før. Og tidligere kan man sige, at dele af Dalí blev fejret ind under gulvtæppet. Der er en engelsk kunsthistoriker, der skriver, at efterhånden som Dalí blev mere og mere populær i brede kredse, så blev fagfolkene mere og mere skeptiske over for ham. Det var ligesom om, at de kunne acceptere, altså fagfolkene, at mange mennesker forstod, hvad det var for en fantastisk kunstner. Så der var meget, at der ligesom blev holdt væk. Og det er den del af Dalí, som vi synes, det var spændende at få frem i lyset. På den måde kan man godt sige, at han blev stueren. Men Dalí har jo altid været, som han har været. Det er mere vores syn, som er blevet friskere. Noget af det, Dalí godt kunne lide, det var at farve. Måske blot for farvelsens skyld. Jeg mener ikke, at Dalí på den måde provokerer. Han lavede jo grin med borgermusikken. Det kan man selvfølgelig godt kalde en provokation. Altså, men han lavede jo grin med alting. Han lavede grin med kirken og med pressen, og han lavede, hvad der var virkelig dristigt. Han lavede også grin med kunsten. Han ville tage kunsten ned fra piedestalen. Det skulle ikke være noget fjernt og utilnærmeligt, noget man skulle have ærefrygt for. Det var noget, som kom alle ved. Og på den måde, så kan man sige, at han fjernede sådan finheden omkring kunsten og gjorde den folkelig, populær, direkte tilgængelig. Og det vil vi jo også gerne vise her på Arken. Udstillingen har åbent til den 2. januar. Teknisk skole laver jævnlige arrangementer, hvor eleverne kan fremvise deres produktioner. I efteråret var det noget så eksotisk som en japansk uge. Her fik eleverne mulighed for at arbejde på tværs af deres fag og lære nye kammerater at kende. Louise, elever og lærere her, de er i fuld sving med noget, der ser noget udenlandsk ud, kan man sige. Det er et projekt, der har sit udgangspunkt i Japan, som handler både om noget med tøj og noget med indretning. Der bliver lavet noget med en tecafé, der bliver muligvis lavet lidt med mad. Det har vi ikke helt tjek på endnu, om det går i orden.
Der er blevet lavet plakater, der er blevet lavet dekorationer, og i morgen er der så en opvisning af de kimonoer, som beklædningseleverne har syet. Det er jo sådan lidt ud over det sædvanlige. Det er i hvert fald ikke så store projekter, I normalt laver. Hvad er grunden til, at I har lavet det her? Jamen, det er fordi, vi har jo efterhånden så mange afdelinger, og huset er vokset gevaldigt de sidste par år, så vi synes ikke, at eleverne de lærer hinanden nok at kende. Så har beklædning så i overvis haft en tradition for at køre sådan en 14-dages projekt med kimonoer og japanske traditioner. Og det har vi så lavet om til at sige, jamen, så tager vi en uge ud, hvor alle afdelingerne faktisk er smelter sammen og går hist og pist i forskellige værksteder. Der er nogen, der kører for sig selv lidt, og så er der nogen, der bliver blandet. Så faktisk så ved vi ikke, hvad for nogle elever der er hvorhenne, fordi de er med i projektet og har nogle opgaver, der skal løses i et eller andet værksted, et eller andet sted i huset. Og det er altså ikke noget, man normalt gør på teknisk skole og arbejder sådan tværfagligt? Altså. Nej, men altså man prøver det altså ligesom fuldstændig på folkeskolen, hvor man kan lave temauger, men det er jo ikke alle, der laver det, fordi vi har en meget stram kursusplan, og så er det altid et spørgsmål om, kan man nu nå den reelle undervisning, hvis man tager en uge af skemaet. Så det har altså også skabt sådan lidt hos nogle af lærerne, ikke? Og det har vi ikke tid til, ikke? Men altså det er gået fantastisk godt. Og eleverne har været aktive på en helt anden måde, end de er vant til. Ikke? Men hvad er det helt konkret, I regner med at opnå med eleverne ved det her projekt? Altså, de lærer hinanden bedre at kende og får en respekt for, fordi vi har jo fra teknisk gymnasium, det er jo ganske almindelige gymnasieelever, ikke? Og så har vi til forholdsvis ældre elever, der er på beklædning, og vi har meget unge, der går på teknisk introduktion. Og de får sådan en lille smule indsigt i, hvad hinanden kan, og hvad man kan lege med og få ideen om at lave et fælles projekt. Så det kan jo sige, at det er øvelser i samarbejde. Men det har også noget at gøre med, når vi har en fest herude, eller vi har nogle vores fredagscaféer, så kender de også hinanden. Så de ikke bliver for grupperet i den ene slags, den anden slags, den tredje slags. Har det også noget at gøre med, at der er nogle fagbarriere, som måske allerede smitter lidt ind på eleverne, selvom de ikke er uddannet nu, så har de deres faggrænser og siger, at det er os, der tager sig det, og så må de andre passe sig selv? Dem er der også nogen af, ikke? Og det er det, at de får indsigt i, hvad de andre laver, uanset om det er noget bogligt eller det er noget manuelt, ikke? Så giver det en mere respekt for, gud, kan man også lave det, ikke? Altså, det er jo det, det handler om. Respekt for hinanden og kendskab til det. Er det noget, som det er behov for at have den respekt? Er det noget, man altid har haft behov for, eller er det noget, der er kommet her på de seneste år? Det har jo altid været der. Altså, hvis vi tager også som eksempel, for 10 år siden, der boede vi jo på en hel masse forskellige adresser. Det vi ved at gøre igen nu, det vil sige, at eleverne slet ikke ser hinanden og ikke ved noget om hinanden. Og det, derfor kunne det være en god idé, at de har den der mulighed for lige at se. Altså også, de møder hinanden på gangen og ved, hvem de hinanden er. Altså, de kan selvfølgelig ikke lære alle de her 700 navne uden ad, vel? Men de har set hinanden før. Hvad med ressourcerne? Er der ressourcer i teknisk skole til at lave sådan nogle ting her, og tid til det? Det er jo, altså tiden, som sagt, det er jo så, altså udgangspunktet er så, at beklædning har gjort det før, og det er jo så planlagt, det er sat ind med materialforbrug og så videre, ikke? Og selvfølgelig så er vi også nødt til, det kan ikke koste mere, end det kan, fordi penge har vi ikke nogen af, det bliver der færre og færre for hvert år, selvom vi skal effektivisere, og det er svært på materialudgiften, ikke? Men altså, der har vi sagt, så lærerne, de har jo de penge, de har, så de får ikke flere penge til det her. Så kan det være, at man må købe en bog mindre i et eller andet fag, det er der så ikke nok af. Johan, det er jo en fin udsmykning, du har fået, han har sagt. Hvad er grunden til det? Det er, fordi vi har sådan en japansk dag, og så er vi delt op på forskellige hold, så jeg er kommet på hår og make-up. Så. Vil det sige, at du faktisk skal være frisør? Det var det, jeg ville være, men der var ikke plads, så jeg er kommet på noget, der hedder modul, hvor vi laver nogle af de forskellige ting, som tand og design og sådan noget. Men jeg håber på, at januar eller februar, der bliver plads på frisør. Men det, du går på, det er teknisk introduktion? Ja. Hvad, har du været med til at lave sådan nogle projekter her før? Nej, det har jeg aldrig. Så det er meget spændende. Hvad er det, der er spændende ved det? Det er anderledes, end det, du plejer at have i din almindelige skole, ikke også? Og jeg har i hvert fald aldrig hørt om nogle steder, der har haft sådan en japansk dag. Hvad kræver det noget mere end den daglige undervisning? Altså det må jo kræve meget for, at I kan få alle de her ting stadig på benene med det her show og udsmykning og jeres make-up og sådan nogle ting. Det synes jeg ikke. Altså vi har det sjovt alle sammen. Det er ikke hårdt eller noget. Torben, I er jo også med i det her japanske projekt. Hvad bidrager I med? Vi står for opbygningen af scenen. Og, det vil sige, det er opbygget jern simpelthen? Ja, lidt fordi vi kan ikke forholde os til træ. Normalt så er japanerne mest til træ. Vi har så valgt at bruge jernet som grundelement her, og så bygger vi en japansk indgangsportal. Og vi laver nogle pergamentvægge moduler, som vi kan sætte op og lave lidt skyggebilleder og sådan noget på scenen. Og så alle pyntegenstande, der har vi valgt noget fra den japanske våbenkunst.
Så det er, er det våben, de er i gang med at smede her, de unge mennesker? Det er modeller af våben, ja. Nu er det så smedefolk, dem der står her? Ja, de fleste af dem er smede. Det er sådan den vejledende del af gruppen. Og så er det sådan på skolen, der roterer de i dag og i morgen. Og det vil sige, at eleverne fra nogle af de andre afdelinger, i det her eksempel, der har vi to fra frisørafdelingen, de er ude og prøver at lege smide. Så de får beskidt tøj og det hele? Ja, sådan er det jo. Hvordan reagerer de på det? Synes de, det er sjovt, eller er det noget, de ikke kunne tænke sig? Nogle af dem synes jo, at det ikke er så smart i starten. Når så først de er kommet i gang, så bliver de lidt bidt af det. De kan pludselig se, at der kommer nogle fornuftige ting ud af det. Hvad med de elever, smedelever, I har? Hvad siger de til, at der kommer sådan nogle rande og skal lave deres arbejde? Altså? Ja, som situationen er nu, så længe det er piger, så går det jo godt. Ikke? Det er jo det naturlige forhold. Men generelt så er de meget hjælpsomme. Og lige om lidt, så sender vi vores elever ud i de andre afdelinger. Vi har nogen, der skal hen og prøve at være pottemager og sådan noget. Så tørner de sådan rundt. Tror du, de kan få noget fagligt ud af at lave noget tværfagligt på den her måde? Det tror jeg helt bestemt. Og ikke alene det faglige, men også den sociale adspredelse, og man kommer hinanden ved på en anden måde, end bare at se hinanden nede i kantinen. Helt sikkert. Okay, tak skal du have. På Bredkagård blev der arrangeret Nostalgidag. Her kunne man blandt andet opleve gamle landbrugsmaskiner. Lørdag var der Nostalgidag på Bredkagård. Efter at Mads Bengtsson, som havde tilrettelagt det store program, og formanden for kulturelt udvalg, Brita Christensen, havde budt velkommen, var der gang i aktiviteterne overalt. Lige uden for gårdspladsen kunne man for eksempel møde dette syn. Hvis man har en forkærlighed for gamle biler, så var der rigtig noget at kigge på, og det var til akkompagnement af Ishøj Musikskole. Traktorer havde meldt sig til pløjekonkurrence for veterantraktorer, og det er skam en alvorlig sag. Hvad er det, du er i gang med nu? Jeg er ved at justere plogen ind, så jeg gør klar til flækningen. Og hvad betyder det oversat til det, vi andre forstår? Jamen det er faktisk, at man skal starte på pløjningen, så skal man have flækket i, så man kan starte rigtigt, så man får pløjet alt jorden. Når man starter. Og det er væsentligt, at det er stillet ordentligt inden fra starten af? Ja, det hjælper i hvert fald både. Hvad muligheder har du for at justere? Jamen, jeg har mulighed for, at hvis topstangen her, den skal gøres lidt længere. Og så skal jeg her på spillet, der skal gøres noget kortere, så der skal kun pløje på den bagerste fure, når man kører den første træk. Derfor skal man have ændret plogen. Så stiller man hjulet ned, så den ikke går så dybt med ploven. Ægte nostalgi var der i havning og pløjning med heste. Men det var en lidt anden model heste, end man normalt møder på ridestierne i Ishøj. Det er jyske heste. Den en såkaldt Carlsberg-hest. Og den jyske heste, det er jo sådan en gammel dansk hesterace, som vi gør forsøg på at holde lidt liv i.
Og det gør I så ved stævner som det her, hvor I bruger den som trækdyr? Ja, det gør vi altså blandt andet, men også ved meget godt arbejde fra de små lokale foreninger rundt omkring i landet. Vi har jo selvfølgelig en avlsforening, den almindelige avlsforening, ikke også, og så har vi lokale foreninger rundt omkring, og de gør et godt stykke arbejde, og det har fået hestene lidt frem i forhold til, hvad de har været. Hvor mange heste er der af dem her i landet nu? Der er cirka 700, 700-800, og vi har vel et 100 stykker her på Sjælland. På gårdspladsen var der gang i Tostrup Folkedanserforening. Folkedanser, lidt officielle program, men nu vil jeg gerne have alle publikummerne med ud, så nu kommer der folkedanser ud og byder jer op. Hurtrin, værsgo. Veteranbilerne blev sendt på en god og lang tur rundt i kommunen. En gammel damptrommel var blevet fyret godt op om formiddagen, og havde fået så meget damp på, så den var køreklar omkring frokost. Vi har nu fundet et par gæster, som har været her en times tid. Hvad havde I oplevet her nu? Ja, vi har været rundt og kigge på stallen og majtærsker og været rundt og klappe dyrene og sådan noget. Og det er hun er blind og sådan noget. Hvad er jeres indtryk af arrangementet her? Ja, det ved jeg, synes det er fint. Hvad er det? Hvad synes jeg? Vi er faktisk meget begejstrede for det. Det er vi egentlig. Vi synes, det er et godt initiativ. Vi har været glade for det. Så fordi vi får lov til at røre ved dyrene, for Mia her, der er det jo stor betydning, fordi hun ikke kan se dem, at hun så får lov til at mærke på dem, i stedet for at finde ud af, hvad der er for noget. Ikke? Så det har vi været meget glade for. Bredekærgårds hvede blev tærsket på et godt gammeldags tærskeværk. Høstmaskinerne ser noget anderledes ud i dag. Vi så nærmere på de store maskiner, som en gang om året kommer på den helt store opgave. Her ses 10 ton, 200 hestes kraft og 7 liter, som yder 30 km på toppen og en acceleration på 0-30 på 3 sekunder. Det lyder som en bedre bilanmeldelse, men det handler faktisk om majtærskeren. Vi har været ude og tale med Ole Thomsen, der ejer Ishøj Maskinstation, om hvordan maskinen egentlig bruges. Hvad er det for en majtærsker, vi står ved her? Det er sådan en New Holland 80-80. Det er sådan en gammel model, men en af de store. Hvor meget koster sådan en? Ja, ny i den størrelse, der ligger du på 1,3 million. Og den der har jeg så givet 250.000 for som brugt. Det kan så bedre gå rundt. Hvor mange gange om året bliver sådan en brugt? Der er altså kun høsten. På de 3 uger, så kan vi ikke bruge den til hverken at rydde sne eller noget andet med.
Så det er 3 uger, så cirka 4 måske, men det er max. Er der mange landmænd, der har sådan en selv, eller leger de en? Nej, det er hovedparten har selv, fordi det, dem, der leger, det er de små steder, og de er snart udryddet. Så der er nogle ganske få tilbage, hvor vi kører for, ellers så er det store steder. Der er måske nogle fordele og ulemper ved at have sådan en selv? Ja, fordelen er, at du kan høste, når det passer dig. Og det er jo især i drillevejr en væsentlig ting. Og ulempen, det er selvfølgelig, at det er sådan set en dårlig investering at give så mange penge for 3 uger. Men uden mig tager ingen høst, så vi er tvunget. I 1950'erne blev Ishøj for første gang motoriseret med hensyn til landbruget. Hvornår fik I første gang motorkraft til hjælp til høsten? Så, ja, der var jeg så helt lille dreng. Og det startede så med en traktor foran en selvbinder, og det har været sidst i 50'erne, at vi begyndte på det. Og så senere, omkring 60, der fik vi så en selvbinder, der hørte til en traktor, hvor den blev trukket af, at selvbinderen blev trukket af kraftoverføringen fra traktoren. Og så lige 61-62, der fik vi så den første majetærsker, som blev hængt bag efter traktoren, en bukseret. Og det var sådan set en meget god løsning, for du sparer jo motor og alt muligt andet. Men den tager så kun 5 fod, og det er så gange 30 cm, cirka. Og hvor de andre her viser så 20 fod, hvor vi så lander i 6 meter i stedet for. Var der flere mænd om høsten dengang? Der slog naboerne sig sammen dengang og hjalp hinanden. Og det er klart, inden man fik kørt korn i lade og gjort ved. Så der var høsten lige så langt som nu, selvom man så kun høstede de der 12-15 tøn land hos hver. Og så 3 steder, ikke? Hvor I ligger det farlige i brugen af sådan en majtærsker? Ja, det farligste sted, det er selvfølgelig herude. Og der skal man i hvert fald ikke opholde sig, hvis der er noget af det, der kører rundt. Så altid stop det, inden du går ud af førerhuset. Og ikke noget med at springe over, hvor gader er lavet. Og når du er hernede, er der absolut ikke nogen i førerhuset, som kører med og så videre. For vi har et grimt eksempel fra byen her, hvor en skraber jord ud. Og en uvedkommende kommer til at tage et håndtag og starter, og så kommer man altså grueligt galt af sted. Så altid stoppet, aldrig nogen i førerhuset. Og lad være at gøre noget overilet, selvom man er stresset. Ja, for det kan jo godt være stresset under sådan en høst, fordi det går stærkt. Altså, der skal jo høstes, inden det bliver for fugtigt osv. Jamen, det er det. Og det er jo også det, at det er godt nok store maskiner, men vi har jo så også 10-20 gange mere at høste per mand, end man havde dengang, at det var med små maskiner. Så, og der er kun én mand, det hænger på. Det vil sige, at du har din telefon med, du styrer lastbiler og container og alt det, du skal bruge i løbet af dagen, samtidig med, at du høster. Så jo, det er stresset. Hvad sker der egentlig med majtærskerne i det halve år, at den ikke er i brug? Ja, det fjerneste er hjørnet af laden, så den ikke står i vejen simpelthen. Der er ikke andet. Det vil sige, når vi er færdige med at høste, bliver den rengjort. Og så i løbet af vinteren, eftersom vores forhandler har tid, så kommer den så til vinterservice hos dem. Og det gør den hver år, så den bliver tjekket op hver år inden høst. Og så ellers ind i hjørnet, så den ikke står i vejen. Hvad kan der ske ved sådan et service? Den bliver simpelthen skiftet i ender og kanter? Ja, den bliver gået igennem. Og fordelen er jo, at dem, der laver servicen, de ved jo, hvor den plejer at gå i stykker, den model. Så de tjekker det først. Hvor vi andre, selvom vi tror, vi ved en masse, så er der en masse bagateller, du ikke får med. Og der er ikke noget mere irriterende i høsten, end et lille leje inde bagved, der er gået. For vi kører bare ikke, så ja. Hvor gammel skal man være for at køre sådan en majtærsker her? 16. Ligesom til traktor og alt muligt andet. 16 år. Og så med traktorkørekort. Så må du køre. Nu, når de ligger og kører på vejen og sådan nogle her, så er det jo gerne til og fra gårdene. Men må man godt dreje ned forbi brugsen for eksempel, hvis det er det? Altså, hvis man kører forbi brugsen på vej ud til marken, må man godt det, men der er nok et eller andet med parkeringsforholdene, vil jeg tro, at der vil blive lidt rammeskrig. Så, men altså, ud og købe juleanden i den og sådan noget, det gør man altså ikke, for det er et motorredskab, og ingen nummerplader på, den må køre til og fra arbejdspladserne, ikke andet. Okay, jeg synes, vi skal prøve en gang at gå lidt rundt og kigge på, hvordan den ser ud, sådan en. Herovre på den her side. Nu for eksempel, når man så kører med den på vejene, så kan man ikke køre med den her store skærebord ude foran. Hvad gør man så der? Så der gør vi simpelthen det, at man skiller den ad her, lige foran førerhuset. Så skærebordet af, man lægger det simpelthen ned på en vogn.
og så kobler fra, og det kan gøres uden værktøj. Så lægger man det på en vogn, og så bakker majtasken til, så skærebordet løber bagefter der på langs. Så vi fylder mindst muligt. Vi fylder rigeligt i forvejen. Ja. Hvad er det for en farlig masse teknik, du har herinde, Gent? Ja, det er så sådan set det, der trækker hele misæren. Hvor vi har den remskive allerforrest, der sidder cylinderen, kalder man det. Det er så den, der simpelthen slår alt korene af akset. Og en tand højere op, der har man så noget, der hedder en kerneudskiller. Det ligner tærskecylinderen. Man kører lidt lavere omdrejninger, så den slår kernerne ud af halmen, for det er blandet. Og så går det så et tak længere tilbage, der skiller det så ad, så halmen kører op under ryggen på den faktisk. Og så korn, avner og halmstumper og alt, det kører så ned i det niveau her, på det man kalder et trappesøj. Det vil sige, det er en jernplade, der er foldet i bølge, som så hopper, så det bliver kørt bagud, så det kommer forbi blæseren, som vi har her. Når det kommer forbi den, kommer det så ind på det, vi kalder soldene. Og det er så en hel masse lameller, der står oven på hinanden, som man kan åbne og lukke efter kornstørrelse, du kører i, om det er raps eller korn eller ærter. Så åbner man dem og lukker i forhold, så det passer. De sold ligger så i to etager. Så det øverste sold, det tager store halmstumper og så den slags der. Det bliver ovenpå, så falder der så kerner og nogle avner og noget igennem ned på det nederste sold. Og det er så finsorteringen, der foregår der. Der falder så kernerne igennem det, ned i bunden af mig, helt ned i bunden af majtærskeren. Og det gods, der falder ned på nummer 2 soldet, bliver så rystet bagud og kører tilbage ind i maskinen en gang til. Så det bliver tærsket en gang til, fordi det er nok ikke, det er for, at det faktisk ikke kan lave godt nok. Der har vi så et lille bitte tærskværk, der sidder her, hvor det bliver transporteret ned fra bunden af majtærskeren via en elevator op i det der lille tærskværk og bliver tærsket en gang til og smidt ind på trappesoldet. Og så kører det turen igen, fordi så er det så slået i stykker, kan man sige, skilt ad. Halmen går så op over rysterne og falder ud bagud på jorden, eller bliver snittet. Hvis man ikke skal bruge halmen, så har man så en snitter og sidder på, som splitter det fuldstændig ad, så vi kan køre hav og pløje det, for så formuler det. I efteråret var vi på besøg på Kildebrønde Frugtplantage for at se på æblehøsten. Søren, I er jo i fuld gang med æblehøsten her. Hvor lang tid har I været i gang med det? Det har vi været siden midten af september måned i år. Og det skyldes jo, at vi har haft det gode vejr i august og september, så er æblehøsten blevet fremskyndet cirka 14 dage. Det vil sige, at I er faktisk ved at være på slutningen af det? Ja, det er vi. Vi er lige gået i gang med at plukke den sidste sort, som hedder Mutsu, og der går vel 10 dage til, så er vi færdige med at plukke den. Hvis vi ser på æblerne, så er de jo ret store og flotte. Er de altid så store? Nej, det er de så ikke. Det er jo så også meget vejrafhængigt, hvor store vores æbler bliver. Men i år har vi haft meget godt vejr i august og september, og det har måske givet 10 mm i diameter på æblerne i år. Hvordan finder man ud af, hvornår de er klar til at blive høstet, de her æbler? Altså, vi går og prøver at lave lidt prøvepluk og se, om de slipper med stilken. Og så skærer vi æblerne op og kigger på kernehuset. Er der brune kerner indeni? Og så smager vi på dem. Det er sådan de tre kriterier. For der er ikke sådan noget decideret, at man kan sige, at 2 og 2, det er lige med 4, og så skal de plukkes. Altså, det er en vurderingssag. Er der nogen speciel måde, man plukker dem på? Jeg kan se, at det er ved håndkraft. Der er ikke noget med maskiner og sådan noget. Nej, altså bruger du maskiner, så bliver det jo kun til et industrielt formål. Så bliver det jo stødt og skal forarbejdes med det samme. Ikke? Så det er håndpluk, og du skal være meget nænsom, når du plukker. De er jo lige så følsomme som æg, og får meget let pletter. Hvis vi nu tager æblet her, så gælder det om, at du må ikke tage det sådan ud med fingerspidserne, fordi så allerede i morgen kan du se, at du har trykket på æblet. Det gælder om, det er at få det helt ind og ligge ind i hånden. Og så løfter du det opad, ligesom om det hænger på en krog, fordi det slipper nemmest ind under på den undersiden af stilken. Fordi der har jo været træk på oversiden af stilken hele sommeren, så der er det meget stærkt op. Så derfor løfter du det op, så slipper det lige så let. Okay, og så får I hele stilken med? Så får vi hele stilken med, og det er jo vigtigt for holdbarheden i æblet. Ryger stilken ud af æblet, så er der jo hul ind til kernehuset, og så kan det rådne ind i kernehuset, så kan du ikke opbevare din frugt. Og også, det er jo også vigtigt, at vi ikke får trukket den lille gren af, som vi ser her, for der sidder faktisk allerede knoppen, som skal give næste års frugt. Så den vil vi gerne bevare på træet også.
Der er jo lidt flere æbler på end hjemme i min have. Hvordan kan det være? Ja, det naturlige for æbletræet, det er, at det kun bærer hver anden år. Og det kan du så hindre ved at udtynde dine æbler. Det gør du umiddelbart efter blomstringen, når de har omkring valnødstørrelse. Og så går vi ud og simpelthen håndudtynder og siger, at vi vil have et æble per 10 cm gren. Sådan cirka. Det er sådan det grove mål, ikke? For også, ellers får du heller ikke en ordentlig størrelse på dem, og du får heller ikke nogen frugter næste år, hvis du gør det. Så kan jeg se, at I piner lidt af grenene nogle af stederne. De er simpelthen bundet på alle mulige måder. Hvordan kan det være? Det har to formål. For det første, når grenen hænger enten vandret eller decideret nedad, så fremmer det knopsætningen på grenen, og ydermere så hæmmer det den vegetative vækst, altså skudvæksten. Og vi får ikke noget for skudvæksten. Det er æblerne, vi skal leve af. Vi er jo ikke skovfod. Det er jo ikke kun jer, der sådan rent professionelt går og plukker æblerne herude. I har også en hel masse folk, der kommer. Hvordan griber de det an? Jamen, det er jo så fordi, vi har selvpluk, jo. Og der kommer folk så med deres poser, eller spanden, eller kasser, eller hvad de nu har. Og så får de anvist de sorter, der er plukket på lige for tiden. Og så siger de, at de vil gerne plukke Golden Delicious. Og så viser vi dem så, hvor de kan plukke Golden Delicious ind. I er i gang med at plukke jeres egne æbler. Hvordan kan det være, I gør det? Vi synes, at det kan være meget sjovt at lige have dem liggende ude bagved. Og så hente det, når man har lyst om vinteren. Nu kan vi opbevare dem om i en garage, jo. Så det er noget andet end at købe det i en forretning? Ja, og så de her, de giver vi 8 kroner kilo, og for de andre, de koster 10-12 kroner kilo, når man skal hente dem i forretning. Så det kan godt betale sig, selvom I skal lave lidt arbejde for det? Ja, når vi nu er pensionister, så har vi tid til det. Så kan vi lige så godt udnytte det, jo. Hvor langt væk kommer I fra? Bor I her i nærheden? Albertslund. Så er det nærmeste for jer? Ja, jeg ved ikke, at der er nogen i nærheden af sådan en plantage, man kan selvplukke med endnu. Der var noget ude ved Tvillingegården ude ved Sengeløs, men jeg ved ikke, om de har mere derude. Jeg ved ikke. Hvad er det så for nogle æbler, I godt vil have? Vi vil godt have de der. Vi har Ingrid Marie og Elstar. Elstar, den er jo ret så ny her inden for de senere år. Der er en god smag i den. En blanding mellem Koks Orange, tror jeg nok, det er, og så en Ingrid Marie. Og så kan den holde sig til over jul. Er det en bedre kvalitet, I får af æbler, når I selv plukker det? Du kan selv vælge størrelsen. Jo, men det er det også. Nej, ikke det er det. For du ved ikke, hvad det er for en kvalitet, der ligger i forretninger. Ikke fordi det er dårlig kvalitet, men her der har du chance for at vælge, der har lyst til. Men er det ikke lidt besværligt? Altså, I skal vel også have jeres egen kasse og sådan noget? Ja. Jo, men altså, det er jo altid en ulempe, der er ved det jo, ikke? Det er også en ulempe, når man skal ud og være selvplukket jordbær, ikke? Der kan du også selv plukke dem, du har lyst til, jo. Har I æbler hjemme i jeres have, for eksempel? Nej, vi har et. Hvad er det for et? Det er sådan et august rød sommeræbel, men altså, det er lidt besværligt, når man skal sprøjte fra det der orme og alt det der, så det bruger vi ikke mere. Hvad er det, der får folk til at plukke det selv? Er det prisen? Nej, det tror jeg faktisk ikke, det er. Jeg tror mere, det er en vished om, at de kender producenten, og at det er dansk, det de får, og at det er træmodent, altså der er aromastoffer i. Og så kan de så også være sikre på, at de ved, hvordan det er behandlet, altså at det er lagt ned i deres egen kasse på den rigtige måde og sådan nogle ting? Ja, det står folk jo så selv for, og kan være sikre på, at det ikke er blevet efterbehandlet med voks eller andre kemikalier, som man gør i nogle sydeuropæiske lande. Hvor mange kommer selv og plukker deres frugt her? Ja, det er svært. Det er svært, men vi sælger vel omkring 60% af vores æbleproduktion til forbrugeren direkte. Jane, det er jo også noget af det arbejde, når de skal sorteres her, hva'? Ja, de skal sorteres efter størrelse, men det gør maskinen. Og bagefter så står vi så og kigger på dem, om der er fejl på. For er der det, så kan de ikke gå som første klasse. Så det er simpelthen hver enkelt æble skal grundigt kigges på, ja. Og det vi så kigger efter, det er primært, om der er stilk på, det skal der være. Og der må ikke være mærker på, som... Jeg vil lige prøve at se, om der skulle være et... Men det er jo primært et skadedyr, som har bidt i æblet. Og så er der jo sådan set hul i. Jeg vil lige prøve at se, om der... Ja, sådan der. Og det vil sige, så hvis der er hul i æblet, så begynder det at rødne indenfra.
Ja, det er jo sådan, minder lidt om en landhandel, det her nærmest. I virkeligheden har I jo mere end æbler. Ja, altså, det er jo klart, når man handler med frugt og bær, så spørger forbrugeren jo så også om vi ikke har fået blandt andet saft, som vi så også har. Og det er så igen, at saften, altså det er lavet af danske produkter, det er noget af det er vores eget, som vi selv producerer. Og der har vi igen i år prøvet at lave noget marmelade, som forbrugeren så kan købe. Så er der det der med udvalget, altså er det de samme æbler, som man ville kunne købe i en forretning, I har her? Ja, det er det efterhånden, ja. Altså de gamle sorter, de er jo som sagt ved at ryge ud af markedet, fordi de er ikke holdbare nok. Og de sorter, vi satser på, det er stadigvæk Inger Marie og Coq Torrance, som er de typisk gamle danske klassikere, som alle kender. Og de fortsætter. Men der kommer så nogle nye til, som vi ser herovre, som Elstar. Og dem kan du også godt finde i butikkerne. Men stadigvæk i Danmark bliver der ikke dyrket så mange af dem, så de er der hele tiden. Vi har Bella Boskop også, som er et æble, folk kender, som er et madæble. Og så er der Golden Delicious, og det er et sjældent æble i Danmark, fordi vi ligger lige nordligt nok til at lave den her, men vi har den så her. Og Mutso er også et æble, der bliver lavet mange steder i Danmark. Alle aldersgrupper kommer her. Børnefamilier, ældre, ja, alle. Er det de lokale, der kommer her? Nej. Eller det vil sige, jo, nogle af dem er selvfølgelig lokalt, men de kommer faktisk fra hele Sjælland. Hvad er det, der får dem til at komme her? Fordi de kunne lige så godt gå ned hos grønthandleren. Jamen, primært så kan de jo vælge deres egen frugt, og de får en oplevelse samtidig med, at de plukker. Og hele familien kan være sammen om det. Og så oplevelsen er primært nok det vigtigste. Så det er ligesom en ekskursion for dem? Altså. Ja, det er det. I laver jo også nogle arrangementer, for eksempel i efterårsferien, ved jeg, der har I nogle aktiviteter også. Ja, altså det er jo så igen, at når vi stopper med selvplukken nu her, så holder vi åben fredag, lørdag og søndag frem til jul. Og i den forbindelse, der holder vi nogle temalørdager frem til jul, hvor vi arrangerer pileflet eller lave din egen dekoration og julestue. Vi sælger grantræer og sådan nogle ting, hvad der nu hører sig til i sæsonen. Anonyme alkoholikere startede i 99 en gruppe her i Ishøj. Vi talte med en af initiativtagerne. Kim, hvad er AA? Det er en sammenslutning af mænd og kvinder, som har et alkoholmisbrug. Og det eneste, vi kræver, det er, at man er interesseret i at holde op med at drikke for at komme i AA. AA betragter alkoholisme som en sygdom, som også er godkendt af WHO som en sygdom på verdensplan i forskel fra andre behandlingssteder. Hvordan kan det være, at I har startet en gruppe her i Ishøj? Vi har startet en gruppe her i Ishøj på grund af, at jeg selv har været i behandling og bor i Ishøj, og fandt så ud af, at når jeg skulle til AA-møder, så skulle jeg enten til Solrød, eller til Tostrup, eller Hvidovre, eller temmelig langt væk. Og har så fået et godt samarbejde op med Ishøj Kommune om at starte den AA-gruppe. Og jeg følte helt sikkert, at der var et stort behov for det, da jeg har snakket med en del, som har misbrugsproblemer i kommunen. Og den er så kommet op og kører godt nu. Frank Persson, du er den her på kommunen, der har været AA-behjælpelig med at få startet en ny gruppe her i Ishøj over i det nye Vildbanehus. Hvordan er det kommet i stand? Jo, det kom i stand på den måde, at vi fik en henvendelse fra AA i august måned, hvor man gjorde os opmærksom på, at man var en gruppe, der holdt møde en gang om ugen, og man ville gerne, at man kunne få lov at låne lidt tid over det nye værested i Vildbanegård. Og der man fortalte så, at vi de to udenbys, Høje Tostrup Rødovre, den gruppe, og der ville vi da godt se, om vi kunne være behjælpelige med at finde et lokal her i Ishøj, så de ikke havde den transport for at kunne mødes. Så sådan kom henvendelsen, og da vi så havde samarbejdet med boligselskabet Vildbanegård omkring værestedet i forvejen, så tog vi en drøftelse med bestyrelsen, og så blev det godkendt af AA kunne få en tid en gang om ugen.
fra klokken 6:30 til klokken 8. Og det er så trådt i kraft nu her fra 1. november. Vi har lavet sådan en kontrakt, og vi har så lavet en prøveperiode frem til foreløbig 30. 6. Og så skal vi kigge på det igen, hvordan det er gået. Så sådan hænger det sammen. Hvordan kan det være, at man har valgt at støtte AA her i kommunen, når man nu har længden i forvejen? Det er fordi, vi har gennem forskellige rapporter været opmærksom, hvor der er noget alkoholmisbrug her i kommunen. Og derfor vil vi godt lave så bred en vifte af tilbud som muligt. Og når der så ovenikøbet kommer nogen og vil lave noget, kan vi kalde det frivilligt sociale arbejde, så vil der meget interesseret i at tage imod det. Så vi betragter det ikke som en konkurrent, men som et supplement til længden. Og vi vil gerne have så bred en vifte af tilbud mod de forskellige former for misbrug, der kan være i hele kommunen. Så det er absolut bare en udvidelse af de tilbud, der er, og det tager vi da imod med kysser, når der kommer nogen og vil lave sådan et stykke arbejde. Tak skal du have. Første møde i onsdags, hvordan gik det? Det gik over al forventning, vil jeg sige. Der var 9 fremmødte, og det synes jeg er ret flot af en begyndergruppe at være. De andre steder, hvor man har startet grupper op, har der tit endt med at være 2 eller 3 kun, hvor man har siddet i en lille rundkreds. Og det viser sig også, at der har været behov i Ishøj Kommune for at starte en AA-gruppe. Har du nogen fornemmelse af, om der også er et behov for Al-Anon-grupper, altså for pårørende til alkoholikere? Ja, det har jeg en klar fornemmelse af, at der blev givet udtryk for i onsdags til vores møde kl. 19, at der var et ønske om at starte en Al-Anon-gruppe. Og det vil vi så prøve at tage op og starte op på samme tid om onsdagen kl. 19 i samme hus. Men vi skal have noget samarbejde med nogle Al-Anon-grupper, og det vil vi så prøve at tage fat på inden for en måneds tid. Hvad er principperne i AA? Principperne i AA, de er, at det er den første drink, der er farlig. Hvis du først tager nummer 1, så er toget kørt, da vi betragter det som en sygdom. Og man skal ikke være på tvungen antabus i AA. Vi lever efter et liv, der går ind på 12 traditioner og 12 trin, hvor det første trin siger, at vi indrømmer, at vi er magtesløse over for alkohol, og vi kunne ikke styre vores eget liv. Og når man har erkendt det, så er det bare at komme i AA, fordi du skal drikke dig ned til din personlige bund, før du søger hjælp. Og det der at bede om hjælp, det er simpelthen det største, et menneske kan gøre, når man har et misbrug. Hvis man sidder og ser det her program og mener, man har et misbrug af alkohol eller andre stemningsændrende stoffer, så kan man komme til møde på Vildbanevej nummer 4, og det er hver onsdag kl. 19-20, og man er garanteret anonymitet. Og som nævnt før, det koster ikke en krone. Man kan også ringe ind til AA's hovedkontor i København, som har telefonnummer 35 81 81 92, og der er åben hver dag, hvis man ønsker oplysninger om andre grupper, da der er grupper i hele landet. Og der kan man også få hjælp vedrørende spørgsmål angående alt, som har med misbrug af alkohol at gøre. Miss Danmark 1999 blev kåret i slutningen af november, og valget faldt på Saido Bayram her fra Ishøj. Saido, du har jo lige vundet den her Miss Danmark-konkurrence. Tillykke med det. Hvad betyder det for dig? Hvad det betyder? Om jeg er glad, eller... Ja, selvfølgelig er jeg glad. Var det noget, du havde regnet med? Nej, ikke i starten. Det var mest for sjov. Men er du professionel model, eller hvordan er du kommet på det? Nej, jeg er ikke professionel, men jeg har prøvet at gå et par gange på en designerskole og for en designer, og så ikke mere. Det har bare været det. Og så så jeg det i Søndagsavisen, en annonce, og ringede så ind og blev så en af kandidaterne og vandt i Hvidovre. Og kom så i en semifinale og kom videre der, og deltog så i den store finale. Men det havde du så ikke regnet med, da du stillede op første gang, at du ville komme så langt? Nej, overhovedet ikke. har,
Det må også, altså selvom det selvfølgelig er spændende og en god oplevelse at vinde, er der så også en bagside ved det, sådan at du vil måske overveje det lidt mere grundigt, hvis du i dag skulle træffe den samme beslutning om at stille op? Eller har du bare synes det var helt fint hele vejen igennem? Jeg ville selvfølgelig også gerne det, der skal ske nu, ikke? Mm. Så jeg vil stadig stå fast i min beslutning. Nu, du kommer jo oprindeligt fra Tyrkiet, og din familie har tyrkisk baggrund. Vil du have haft de samme muligheder for at deltage i en skønhedskonkurrence, og vil du have haft lyst til det, hvis du havde boet i Tyrkiet for eksempel? Ja, det havde jeg. Der bliver der meget sat fokus på sådan nogle konkurrencer i forhold til her for eksempel. Så jo, det havde jeg da gjort, hvis jeg havde mulighed for det der også. Kan man forestille sig, at det kan være en fordel for tyrkiske kvinder og måske for tyrker generelt, at en med din baggrund vinder en Miss Danmark konkurrence? Jeg ved ikke, om det kan have en stor betydning, men jeg tror, at det har en lidt betydning for eksempel med ligestilling. Jeg ved det ikke, men jeg håber det ikke. Derfor jeg har vundet. Er der nu, altså man hører meget om, at en tyrkisk kultur er anderledes end dansk kultur på mange måder. Har det været i den forbindelse, har det så været et svært valg for dig at tage og stille op til sådan noget her? En lille smule selvfølgelig. Altså det har jo altid ligget et baggrund til. Om jeg nu skulle, men jeg tog så chancen. Jo, to hele skridtet. Nu, det er jo ganske kort tid siden, det var her torsdags, at du vandt endeligt. Men ting der går formodentlig stærkt. Har du nogle planer for fremtiden? For fremtiden? Ja, altså både på kort sigt og på længere sigt. Altså der må være en masse folk, der er interesseret i at snakke med dig og fotografere dig lige i øjeblikket. Og sådan nogle ting. Indtil Miss Millennium, der skal jeg gå til sådan noget dans med en instruktør, og indtil da, jeg bliver interviewet hver dag, og skal så til Tyrkiet her i næste uge og være med i et show. Og altså, jeg har hele tiden nogle opgaver med medierne. Så men det har du været forberedt på i forvejen, at det vil blive et hårdt ræs? Ja, jeg blev forberedt på det i fredags til et møde inde i byen, så det er godt klar over nu. Og så det næste, det er så Miss Millennium, siger du? Ja. Hvordan foregår det? Hvordan det foregår? Ja. Jeg ved ikke helt det detaljer, hvordan det foregår, men man skal lave alle mulige ting. Det er ikke ligesom her i Danmark. Det er jo lidt større, ikke? Mm. Så jeg har ikke helt styr på det. Er det sådan noget med at blive... Hvis man klarer sig godt, er det sådan noget med, at så har man en professionel karriere, international karriere og sådan nogle ting? Ja, så har man en 4-årig kontrakt. Nu har jeg et år kontrakt med et modelbureau, der hedder Janet Models International i et år, hvor jeg skal arbejde som model. Og hvis man vinder den store Miss Millennium, der får man så en kontrakt, der var 4 år, og så en masse præmier selvfølgelig. Er det sådan noget, der vil være helt sikkert, at du vil vælge en professionel modelkarriere? Hvis jeg vinder, så vil jeg da tage det hele. Ja. Og det vil sige, men har du mulighed for at blive professionel model, bare på baggrund af Miss Danmark-titlen? Jeg skal jo arbejde her i et år jo, som model, så jeg tror, det bliver rimelig sådan, vildt. Eller sådan her til sidst, hvad med dit arbejde her? Nu er vi i Ishøj A-klub. Har du tid til at passe det her, Nasser? Ja, det har jeg. Jeg vil stadig beholde det, for jeg er glad for at være her. Vil du arbejde med det sideløbende med, at du arbejder som model? Ja, vi prøver at få det til at fungere sammen, ikke? Så. Det var så vores årskavalkade over 1999. Dermed er vi også færdige med ugen på tværs for denne gang, men vi er tilbage på næste mandag kl. 20. Farvel.